Hej alle sammen. I dag skal jeg anmelde nogle hårspray, så lad os komme i gang. Jeg starter med den her Batiste med noget blomster noget eller sådan noget. Du køber den i Matas. Så er der en til Batiste bare med kirsebær. Kan du også købe i Matas. Så er der dem her, jeg har 3 forskellige slags. Den her volume booster, og den den giver fyld og løft. Og så den her anden en, den hedder hårspray. Den giver glans og stærkt hold. Den er også købt i Matas, ligesom de andre. Og dry shampoo, hvis du lige springer en hårvask over, så kan du bare lige bruge den her. Altså, personligt så bruger jeg mest den her. Og Batisten bruger jeg mest den her. Den dufter ikke, den er ikke sådan helt vildt stærk, ligesom den her. Jeg håber, I kunne lide min første video. Så ses vi simpelthen bare i min næste video. Hej hej.